The Planet. I år 3762 blev der sendt en rumskib ud med 20 soldater for at finde en ny beboelig planet. De fleste af soldaterne var elite soldater fra Jordens træningscenter. Lederen af elitegruppen var major Sharpshooter. Og også næstkommanderende løjtnant Priest Plate. Det fandt planet bygget på gas og lava, og en planet fyldt med sten og metal. En dag flyttede jeg ind over en planet dækket med natur, vulkaner og vand. Eftermænd, jeg har fundet en planet, hvor der er muligvis er liv på. Jeg er klar til landing. Jamen så! Morsom er defekt. Vi styrer dig. Skal klar til samme sted. Du bliver her. Det er en ordre. Kom tilbage. Lige med det samme. Kom tilbage. Hey. Mister indtil videre. 16, sir. Ah! 17. Okay. Og så? Soldat. X6. Der er ikke mere blandt os. Okay. Vi tager hen til rumskibet. Okay. Halsoldat. Jeg tjekker om det musikker. Wow, shit! Hjælp, gå hen og affyr musikker!
for anden gang. Olé, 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 olé. Vi er de bedste. Det var for langt. Det er en løse paragraf, hvor man kan skrive næsten hvad som helst. Eventuelt særlige forhold, som... Så grim, mand. Det vil jeg sgu da ikke, mand. Ej, helt. Soldat X ser X. Fuck! Der er creepy her. Jeg er lige ude og tisser. Jeg er saftet svarten. Nej, saften taften her. Okay, drenge, prøv. Vi skal finde en plan for, hvad vi skal. Og vi er på en fremmed planet. Come on! Kom nu, du skal super skrige! Nå, ja, okay. Åh, for helvede! Kæft, det er så dårligt ud. Det er dejligt. Så fortsæt. Bare fortsæt. Klipper det bare ud. Bare klipper det bare ud. Kom så. Jeg har sagt det. Kom nu væk, Hitchman!